Malle, har du kun to af de der? Hvad er det nu, de hedder? Dobkins. Nå. Så må vi da købe nogle flere til dig. Sofia har flest. Har du, Sofia? Fordi jeg har fem. Har du fem? Nå. Nej, hun har flere. Der var før min pakke, vi kendte i Netto, og så var det, hendes veninde kom og gav fem mere. Det var det samme. Nå, ja. Og så fik hun også to på fem, og det tog mig. Men Sofia, din søde fan spørger, hvad der skete med dig før, hvor du græd. Jeg slog mine fingre ind i bordet, når jeg skulle til at komme herhen. Det var nummer et. Ja. Og så nummer to, da jeg fik en finger i klemmen, når jeg skulle slukke pejsen. Kig ind i kameraet, når du snakker, skat. Nå, er du okay igen? Ja. Det var godt. Er det ikke sødt, de søde fans har spurgt til dig? Og nu er vi ved at lave mad, ikke? Ja, skal vi have frikadeller. Ja. Og I har lige spist jobba. Du har klædt på, Sofia. Må jeg prøve at se, er det en shop? Jeg synes altså, det er meget sødt. Det er sådan en, der blæser. Sofia, kan du ikke finde din? Så kan I lige lege sammen. Alle mine er blevet væk, så er nul. Ej, Sofia. Jeg har styr på min. Ja, men Sofia, ja. Det var fordi, der var en krukke i vindueskarmen. Inde på diverse, hvor jeg har samlet nogle nye figurer op. Det kan være, du kan kigge, om der er nogen i. Den hvide krukke inde i din vindueskarm. Og så har jeg bare ligget mest det der trækmål. Inde i barbecue? Ja. Det er godt, du har styr på det, skal jeg. Malle, må jeg se din figur? Åh, det er nuttet. Kan du ikke fortælle os, hvad det er? Ja, er det en ost? Nej. Jeg synes, det er en brødrester. Karla, hvad laver du? Hun vil gerne være med. Det er sådan en, der blæser. Ja. Jeg kunne huske, at der var sådan en lille rød kasse. Det var nogle af de her bamser, fik jeg jeres søde fan. Ja. Det er min huni. Dobkin! Det var min! Og så fandt du en, Sofia. Jeg havde nemlig to af den samme. Der er to af en gave. Ja, som jeg har allerede fortalt. Der er ikke flere på Dobkins. Har du kun en, Sofia? Nej, hun har flere, har jeg fortalt. Ja. Ja, når vi finder dem. Men jeg kan skynde afsted med denne her. Kan du? Se. Ja. Men du skal kigge på mig, Sofia. Ja. Og se. Ja. Mor, se. Ja, det kan jeg godt se. Mor, se, den her fik jeg i julegave. Nå, den er sød. Jeg kan skyde endnu længere. Den er sød, skat. Og jeg kan skyde endnu længere. Må jeg se? Det er kun en. Det var gaven, der gav. Jeg kan skyde endnu længere. Må Amalie være med i lejen med Shopkins? Ja. Amalie, vil du være med i lejen? Men jeg bruger vandpladsen. Hvordan vil du bruge det? Man kan skyde Shopkins næste år. Nå. Må jeg se mig? Ja. Jeg er dommeren op, hvem der kommer længst. Det er mig, der kan flyve. Jeg kommer ind til dig. Okay. Nej, det gælder ikke, fordi jeg stopper bare. Okay. Og man kan ikke gøre det igen. Okay. Dertil. Kan jeg få dig til at se til maden om lidt, Thomas? Okay. Jamen, jeg ved ikke med uret, om ikke det virker derude. Jeg synes snart, der er gået et kvarter. Okay. Og gaden vinder. Yeah! Det er dig, okay. Skal jeg skyde for dig? Nej. Ej, det er der ikke. Jo, jo. Hva? Ej, stop. Kom, mig. Prøv at skyde, far. Ja. Jeg kom længere end dig. Ej, det gælder ikke. Okay. Du skal ikke skyde mig, Thomas. Okay, nu er det min tur. Hvem er? Nu ringede du. Ja! Ej, det gælder ikke. Hey. Der er det. Ja. Nu er det mit tur. Okay. Så er det altså mig. Hey. Jeg kommer her til. Vand og løber. Hvem er? Nej. Vil du ikke godt, jeg kan komme op? Hjælp, hjælp, hjælp. Hjælp mig. Ej, ej, ej. Det skal brokke ind under sofaen. Ej, det er dumt. Så kan du ikke finde den igen. Jo, jeg kan. Jeg råber. Kom så igen.